Guns on shore! I'm in it for the coup. Okay. So how are you not gonna smell, bro? Not that? Yep, that's Gelsen. Ah, we absolutely golden. It's gonna be hell of a mess. Vi skal bare filmes det her. Yes. Jamen, har I alle sammen ryddet halsen? I skal klare lige hurtigt. Excuse me, fingeren. Jeg tror, det er døren derude. Ja, der er døren derude. Så hvis I får det dårligt, så løb. Yes. Så, Og vi har 3, 2, go! Spis den nu, din svin! Jeg er blevet med. Det ser ud som om, vi har en hurtig en venstre side. Kan du ikke lige folde de der ting foran deres, det der censur ned? Ej, hvor er det store, det kan vi aldrig komme med. Ja. Og lad os se, hvor er det cucumber? Cucumber. Se ud som om, vi har en hurtig en ude til venstre, ja? Ja, der er bare noget. Klaus, kommer ikke om til nogle close-ups? Jep. Dem har vi... Vi vil gerne se munden arbejde. Kig jo lige ud til venstre, der er en gang. Døren er til rådighed. Og lige så snart I er færdige med jeres burger, så må I gerne rejse op. Men husk, bakken skal være tom. Der skal ikke ligge bakken noget tilbage i tom. Der må ikke ligge noget snask tilbage i bakken. Hvad med sjov? Heller ikke. Så lidt som muligt i hvert fald. Ja, så lidt som muligt. I får godkendt af mig eller Mikkel her. Ja. Det kraftede ud af. Hvor er Regan the Barbarian? Vi er lige rundet 1 minut og 30 sekunder. Den første, der stiller sig op, den der er vundet. Det er en kamp, men meget tæt på. Det er meget tæt på begge sider. Der slikker den ene. Den ene slikker det løs. Der bliver slikket den ene ende. Jeps. Der har vi. Se her. Jeps, vi har en vinder. På 1.56.5. Bang! Jamen, tillykke med det. Du har vundet en FNU-kongen. De alle vinder. Kraftet med jorden. Så er der toast. Giver du nok en? Og så husk at give... Hvad hedder... Tak for mig. Nå, hvor badet? Nej, det kan jeg ikke, fordi jeg står med det her på hånden. Der er stadig gang i min. Ja. Det er anden gang også, ikke? Det var for varm igen, den der bøf, mand. Jeg vil sørge for at tage dem med tilbage så hurtigt som muligt, så de bliver varme. Så er der plads til mere. Ah, my clothes. Hvad med nogle napkins? Du går ud og vaske. Jeg husker, at jeg sparker med ud. Jesus. Ja, ja. Husk bare. Jeg gør ikke gode rent.